God aften, frøken Hansen. Hvad laver du? Overrasket over at se mig. Andet havde de vel ikke forventet. Nej, du bor her jo. Det spiller et farligt spil, frøken Hansen. Hvorfor snakker du så mærkeligt? De morer mig. Men deres små lege stopper nu. Hvad har du gang i? Er du liderlig igen? Jeg må gøre det kort og kontant. De vælger blandt dem uden om mine interesser. Og jeg vælger ikke at vise interesse i deres lille kvinde. Hvad? Nå, nu er jeg med. Du har siddet op og stillet Netflix hele natten, har du ikke? Skal vi virkelig igennem det her en gang til? Det giver mig intet valg, fordi... Der er nu ikke nægt. Jeg sørger blot for, at der ikke er flere, der kommer til skade. For det ønsker de vil ikke. Gør den. Fuck this shit. Min mor, jeg har ventet på dig hele natten. Stop nu. Som i. Lige nu. Min Bella, du er min livs kærlighed. Kom og kys mig, lad os stige hinanden i øjne hele natten, når jeg skrabber i fuldmunden skær. Hey, gider du lige? Det der er da skide irriterende, mand. Hvor kommer de grin fra? Grin? Fedt. Lige hvad en mand med bukserne nede har brug for. Endelig fred. Sagde Maria og åndede lettet op. Okay, jeg ved ikke, hvordan du bør dig ad med det der, men hvis du ikke stopper lige nu, så svarer jeg ikke for følgerne. Godt så! Hvor er jeg? Okay, hvordan gør du det der? Dude, det er ikke sjovt det der. Jo, det er!